Godt nytår, og velkommen til. I dag skal vi spille noget creative, fordi det er lige det, jeg har tid til. Det er lidt nytårsaften, det er lidt småtravlt, man har ikke tid til at sidde og spille hele dagen, så det bliver lidt hurtigt. Men først skal vi simpelthen lige ind i et solo-game her om lidt, der går lidt tid nu. Men det er sådan, at hver time, der kommer sådan noget nytårs noget inden i Fortnite, går jeg ud fra, det har gjort det andet år. Så vil jeg lige vil se, hvordan det er, og så tager vi noget creative bagefter. Så ja, jeg håber, I får et rigtig godt år selvfølgelig, og også, at jeg har haft det nogenlunde år, trods alt det her med corona, der har været. Det har været lidt anderledes, det har det der. Men altså, hvis man spiller meget computer som mig, så bemærker man ikke så meget, fordi man, ja, man sidder meget inde med computeren alligevel. Så det var meget lækkert. Men ja, godt nytår i hvert fald. Lige inden vi går i gang, så skal jeg selvfølgelig huske at sige kode køn i itemshoppen. Jeg har ikke nogen på lige nu, har jeg lyst. Den var på det heldigvis, da jeg købte den her bundle, det var heldigt nok. Den er så forsvundet i mellemtiden. Men her i det nye år, hvis I skal købe noget i itemshoppen. Og så skal jeg også lige undskylde på forhånd. Det er sådan, at ja, nytårsaften, vi har gæster. Så hvis jeg lige pludselig kan høre et eller andet. Det kan være, det er en hund, der gør, og det kan være noget krudt. Det kan være nogen, der råber. Så må I lige leve med det. Jeg skal godt være, at jeg kan få det redigeret væk, hvis det er. Men det kan godt være, at der lige er en smutter. Jeg kan ikke sidde og bede alle dem gæster, men de skal være stille, for jeg skal optage. Det vil ikke være fair. Så det må I lige leve med. Hvis nu, at der er noget. Men klokken er lige nu er 5 minutter til. Jeg vil gerne være i luften. Jeg tænker, der er 3 minutter. Only you can prevent V-Box games. Skal vi vide, om folk egentlig stadig falder for det? Jeg håber ikke. Det er nat. Ej, perfekt. Og se det her skin her, det er så mega fancy. Når de emoter, så går den sådan helt amok. Jeg ved godt, det er sådan her pay to lose skin, for det er nemt at se folk. Men det er så meget nice. Man kan også, hvis man pickaxer folk. Nej, det gør det måske ikke her. Okay, det er kun ind i spillet. Det kan heller ikke i lobbyen, fordi det ikke rigtig mister liv. Men så bliver en skin sådan helt hvidt. Er det fordi jeg gør damage? Nej, det, okay, det er fordi det er i lobbyen. Okay. Og så hvis man healer, så bliver man grøn. Hvis man bruger skjold, så bliver man blå. Hvis man looter, bliver man gul. Ja, yeah. Jeg ved ikke om det er andet. Nå, okay. 2 minutter. Vi bliver lige lidt i bussen, og så lad bare være med pop. Og så prøver vi bare glider med det samme, hedder det. Vi har også festglideren på det hele, altså det er super. Jo, nu sker der noget. Okay. Skal man ned på jorden? Det ved jeg ikke, om man skal. Eller om man skal glide. Det. Kan man høre glideren? Det kan man ikke. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Godt nytår! Okay, jeg ved ikke. Danser man ned på jorden måske? Skal man ned på jorden? Onlame. Ej, hvor fint. Ej, det er pænt. Okay, så det kommer simpelthen hver time. Og det virker som, at der ikke... Okay, nu var jeg så i luften. Jeg tror, man står nede og danser imens. Fordi det virker ikke, at der er nogen kills i killfeedet. Men jeg kan lige hurtigt vise det her. Jeg skal lige dø, men... Det kan være, jeg kan få ramme i... Jeg ved ikke, om det tæller, hvis jeg skyder på folk, og man så bliver ved. Det ved jeg faktisk ikke. Hey! Men for lige der bliver jeg ved. Ja. Og så rød, hvis jeg tager damage. Det er ikke lønt også. Det var faktisk lige før, jeg fik ham der. Nå, ikke særlig god. Nå, okay. Det var skide godt. Det var lige det. Jeg skal ikke reporte ham. Han er ellers en kæmpe gamer. Vi skal lige ind i noget creative at kigge her. Og så må vi lige se, om det... Ja, om det er godt med, at vi har fundet. Det var det eneste... Nej, ikke Team Bumble, hvad laver jeg? Creative. Det var det eneste nytårs Defron ting længere, jeg kunne finde. Som det er godt, det ved jeg ikke. Men det er lige det her tid til. Så, ja. B2021. Det er faktisk ikke 2020 for mig nu. Eller 2021 for mig endnu. Så det kan godt være, det er det over i USA måske. Men altså... Eller det er Australien. Hvad kommer først? Nej, det er vel... Ja, i USA først, er det ikke? Nej, det er det ikke. Nej, det er jo... Snowman Boss Battle. Wow, episk. Nå, jeg har faktisk ikke lige styr på det. Det må der være nogen af jer, der ved.
Ja, nu er det faktisk irriterer mig nu. Er det ikke Australien? I don't know. Ja, lige meget, lige meget. Hvordan? Vi går bare. Speedrun. Nå, det er bare noget creator code. Det er lige meget. Okay. Men jeg kan godt lide sådan noget, at man bare skal holde W i bund. Hest er så døde! Åh, nej. Jeg tænkte, man bare skulle løbe. Det skulle man ikke. Man skulle hoppe. Bip. Bip, bip. Bip. Ah, bip. Okay. Okende parkour. Okay, det her er det. Jeg håber, det bliver lidt sværere, end bare, man bare skal gøre sådan her. Ja, så det er godt nok lidt nemt. Men det er også fint nok. Så slutter vi 20 af på noget positivt, skulle jeg sige. Og så dør jeg. Jeg skal selvfølgelig hoppe. Det ved jeg godt. Skal jeg gøre sådan her. Sådan. Det er... Ja, okay. Noget speed. Ja. Easy. Og... her. Det er spændende det her. Det tager ikke være så god til. Jo, det går lige. Og så igen. Og... Ja, vi er godt. Wait. Og der er en bouncer deroppe! Ah, okay. Det er faktisk imponerende, at jeg formodet dø 3 gange allerede. Fordi ja, nemt. Wait! Og der bliver som en dam. Åh nej. Ja, man kan se, at backblinket det bliver sådan helt... Åh, for se, hvor synd det er for den. Bip. Oh shit. okay. Så tager vi måske lige 2 her. Kommer den ikke? Ja, det kan også godt gå ind der. Hold W, okay. Wait. Ej, dem her, dem savner. Hvorfor er det? De kan godt komme tilbage til spillet. Nu ved jeg godt, at vi har normale biler med dem her. De er også lidt sjovere. Samme indkøbsvogn. Det forstår jeg godt, fordi de fjerner dem, fordi... Jeg ved godt, det var ikke lige det mest episke, men... Altså, de generede jo ikke nogen, at de var der. Så hvis man havde lol med dem, så kunne man det. Wow. Ja, nej. Okay, hvordan fungerer det her? Kan baitene? Det kan man i hvert fald. Okay. Shadow Parkour. Dem er dem savner også, de var også lidt sjov. Oh shit! Er jeg død nu? Vi tager lige checkpointet. Det er smart. Men jeg ved, at folk de var ikke helt glade for dem i... Eller, nogen var meget glade for dem i competitive, andre var ikke glade for dem, fordi man ligesom... Altså, man kan jo bruge dem, og så ved med at bruge dem, uden at dø sådan rigtigt. Ved, er der hul i den her eller sådan noget? Nej, det er der ikke. Hvis man sådan sad på en bakke, så kunne man sådan blive med at have den der effekt. Parasol parkour. Hold W, det er min yndlings. Nemt. Okay, han er blevet lidt doven. Nej, wait. Okay. En gang til. Sådan der. Og... En gang til. Nej, jo. Og... Wait, det er et andet level. Nå, jeg tænkte, man skulle... Okay. Der kommer trash tunnels. Det kan jeg godt lide. Jeg ved ikke engang, hvad level jeg vil lige nu. Der er måske en hund, der gør det. Nå, kan jeg hoppe her? Kan jeg godt. Bip. Og bip. Okay, det er rent trash tunnels så meget alligevel. Gennem det. Den er også en default diff for noget, jeg tænker over det. Så nok derfor, der ikke er sådan nogle vanvittigt svære nogen. Altså, hvis man kan trække på dem her, så er det jo her jo ret nemt. Også som jeg er døde til dem før, men det var et uheld. Wait. Der mangler lidt sådan noget fireworks eller sådan noget, men det kan være, det kommer lidt til sidst, når man er færdig. Det vil give god mening. Okay, det er lige meget, hvad skal man vælge, eller hvad? Yep. Og... Hvad er det her? Nå, det er sådan en slow en.
Åh, den der. Okay. Så skal vi hoppe over den her. Nej, skal vi... Oh, wait. Ja. Wait. Men det reagerer den også på, den der. Man bliver helt rød, fordi man tror, man tager damage. Wait. Nej. I know. Man kommer ind sådan her. Sådan der. Ja. Impulses. Og der er is. Nå, okay. Jeg troede, man bare skøjtede videre. Man når heldigvis lige at stoppe, og så skøjter. Okay, så er det fair nok. Ellers har det fandme været svært. Okay. Nemt. Skulle jeg sige nemt, så skulle jeg sige easy, og så blev det næsten som noget forkert. Ej, det gør nemt. Ej, det gør det ikke. Never mind. Wait, så skal man... What? I see. Okay. Wait, skal vi sgu ikke subscribe? Nej, subscribe til kønne. Er vi færdige alt? Har jeg allerede klaret... Wait. Ej, jeg har ikke klaret 50 levels. Det er sådan en mellemtrin, det her. Tror jeg. Er det? Har jeg allerede klaret 50 levels? What, det gik hurtigt? Var det... What? Skal lige have noget fireworks. Så skal lige vente på, at der spawner en masse af dem her. Det er vi glade for. Kan vi ikke holde flere? Nå, men så tager vi bare de her Sofie her, og så gør vi. Og vi runder 3 gange. 2 gange. Wait, what? Nå. Det var en meget hurtig map. What? Jeg fik lidt tid ud. Det skal måske ikke snakke. Det kunne godt have gjort mere smooth. Men så var det. Det var, ja. Ja, okay. Jeg tog en lille smule længere tid, det må jeg indrømme. Men, hvorfor kan jeg ikke høre det der? Har jeg skruet ned for et eller andet? Ja, der kan vi se med på den lille video. Ja, nok, det bliver nok en meget lille video. Men sådan er det. Ja, som sagt, jeg har ikke lige så meget tid. Jeg skal ud til familien. Fejre nytår. Få noget god mad og fyre nogle raketter, jeg går ud fra. Det plejer jo mig, der gør det. Fordi de andre, de er bange for raketter. Ja, jeg er altid sådan... Jeg kan rigtig godt lide raketter. Med årene er jeg blevet lidt mindre glad for det. Det er sådan, okay, jeg skal nok fyre dem af, men det er ikke sådan... Altså, der er jo mindre, der elskede jeg dem. Virkelig, jeg elskede dem. Jeg gik kl. 12, også nogle gange lidt før, og så var jeg sådan flere timer efter, og stadig var jeg gang med fyrværkeri. Det er mærkeligt, det man ikke kan høre det der. Det forvirrer mig lidt. Og så var jeg sådan lidt dygtig til at... jeg kom gang til at smadre et fuglehus. Nyheds aften, kan jeg huske. Det var... Det er uheldigt. Med noget krudt. Det er jo sådan, det sker, når man... er mindre. Ja. Nå, tak for at se med på den video. Hvis du kunne lide den, så vil du meget gerne et like, abonner på kanalen, og ja, bare have det rigtig, rigtig godt nytår. Håber I vil se med. Ja, det kommende år også. Det har været en dejlig år for mig. Jeg har fået en del visninger i forhold til, hvad jeg sådan startede med at få. Gået lidt ned igen her på det sidste, men det juleperioden, den har aldrig været sådan så god for mig. Jeg ved ikke hvorfor, at det er, der gør det. Men ja, jeg er der så med i hvert fald. Tusind tak. Det betyder... alverden for mig. Ja. Nå. Jeg kan blive med så snak. Det tror jeg, det er bedst at lade være med. Og så bare siger... Hej.